Der er mangel på hænder i byggebranchen og udsigt til, at det fortsætter flere år frem i tiden. Og det har fået tømmer- og snedkervirksomheden Hartvisen & Co. på Tåsinge til at tænke i nye løsninger. Virksomheden er gået i gang med at udvikle en mobil, stemmestyret robot, som kan bruges til tilskæring af materialer overalt i byggebranchen. Robotten kan ikke erstatte en medarbejder, men kan udføre de mere tunge og besværlige tilskæringsopgaver. Og det er bare begyndelsen på en digital revolution i byggebranchen, mener tømmermester Peter Hartvisen, der har store forventninger til robottens potentiale. Vi har en forventning om, at vi kommer til at tilføre byggebranchen 20% ekstra kapacitet, og det er relativt meget. Vi kommer til at forbedre arbejdsmiljøet og øge sikkerheden, så vi vinger af på nogle rigtig, rigtig væsentlige og vigtige parametre. Den første prototype af robotten, der udvikles med støtte fra Innovationsfonden og Energi Fyn, ventes at være klar i løbet af sommerferien. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.